Hej vel. Ja, hej. Du fik den. Hvad fanden laver I, mand? Du kan sgu ikke bare stå og skyde på naturen. Er du blevet sindssyg? Hvad var det her? Det var der altså på siden. Ja, det vil jeg da skide på! Det går sgu da ikke, det her, mand. Kom, aflever. Kom. Der var et ære, mand. Hvad rager det mig? Vi må holde op med at gå rundt og skyde her. Det må vi altså. Det gør man ikke hernede. Hvad hvis færingen kom? Han finder os sgu da aldrig, medmindre I render rundt og skyder på alt, hvad der bevæger sig. Hej, Stefan. Ja, hvad sker der, Stefan? Er det okay? Det var så smukt. Prøv at høre. I barndommens lange og dunkle nat brænder små blinkende lygter, som spor af erindringen efterladt, mens hjertet fryser og flygter. Der er mere. Og en eller anden kommer der nær, men kan aldrig helt forstå dig. For dit liv har du lagt under lygternes skær, og ingen skal sidenhen nå dig. Der må der mangle et eller andet. Hvad var det, du sagde, den hed? Blinkende lygter. Af Ove Ditlevsen. Ja, den er da helt spist op af mus, den her bog. Der er nogen mus, der har spist Ove Ditlevsens bog. Lad nu være, der mangler ikke noget. Det er en udmærket bog. Faktisk så er Ove Ditlevsen en af vores største digter. Det er godt, Stefan har begyndt at læse. Jo, men hvad betyder det? Er det ikke pis lige meget, mand? Stefan, sidder du og tuder over et digt? Nej. Jamen, det er jo metaforer. Hvad fanden er det for et B-ord at bruge, mand? Hvad nu? Skal vi til at analysere digte også, eller hvad? Arne, lad nu være. Luk røven, mand. Din hjerne har ikke fungeret, siden du kom ud af det kølerum, ikke? Hvad fanden er der sker med os? Stefan, sidder du og tuder over et digt? Nej. Hæft, mand. Det er min sauna-klub, det her, eller hvad? Flok bøsjerøv. Det må jeg undskylde. Nej, nej, det gør der ikke. Jeg synes, at det lyder meget godt, det der blinkende. Hvad glor du på? Skal du glo? Hvad? Og kæft, hvor er du grim, mand. En stor og fed ko. B-ko. Hvad helvede laver du, mand? Skyder du mine køer? Jeg må da undskylde, jeg vidste ikke, det var din det der. Jeg kan godt sige dig, den ko der, den får du lov at stande. Hvad skød nogen med? Det var bare sådan en Desert Eagle. Israelsk militær. Du kan bare tage den. Det er godt. En tung krabat, hva'? Ja, det er det største håndvåben, der nogensinde er blevet produceret. Du må gerne få den. Så er vi kvit med konen der, ikke? Det er også en okay bøsse, du har der, hva'? Ja, det er en Georg Christensen. Det har været min fars. Vil du prøve at holde den?
Må jeg godt det? Ja. Nu skal jeg lige se den her. Helvede laver du? Vi jager. Du kan godt skride, jeg gider ikke dit pis med her, du. Han skal bare lige rase ud. Lad ham nu være, ikke? Og jeg skal nok sende ham hjem, når vi er færdige. Tag nu roligt, Torkel. Han bliver god igen. Tak, Puk! Alfred! Vi ses. Så er det dig, Stefan. Er det ikke sjovt? Jo. Pust, de ikke også æg, da I var små? Jo. Jo, jeg gjorde. Hvert år til påske, så hentede min far 40 æg ud fra hønsen, ikke? Og så pustede vi, til vi var helt røde i hovederne. Hej, det var så hyggeligt. Havde I også dyr, da I var små? Lad os nu koncentrere os om æggene, ikke? Ja. Så dig, Torkild. Jeg gider ikke. Ej, kom nu. Alle de andre har pustet deres. Altså, hvis nu Torkild ikke har lyst, ikke, Hanne? Jeg skal nok puste æg. Torkild, der sker slet ikke noget. Du gør det helt forkert, Torkild. Hvad? Torkild, du gør det helt forkert. Torkild, du kan overhovedet ikke finde ud af det der. Lad nu Torkild selv, ikke? Ej, hold da op, jeg har aldrig set nogen være så dårlig til at puste æg. Torkild, prøv lige at se. Nu skal jeg vise dig, hvordan du skal gøre. Han er... Nej, lad lige være, Stefan. Torkild, hvis du nu... Så er der kraft til at kæft til dig! Bare glem det, Torkild. Der er noget galt med det, ikke der? Jamen... Stefan, få en lige væk herfra. Kom, skat. Kom. Hvad skete der? Ja. Prøv at se, det ser da helt mærkeligt ud i skallen også. Det kunne sagtens have pustet det æg der, Torkild. Selvfølgelig kunne du det, mand. Det er en syg høn, der har lagt det æg der. Nå ja. Ja, prøv at se skallen, mand. Der skal også helt underligt. Ja, det skal du bare glemme, det der.